Ved du, hvad tracking er? Ganske rigtigt. Sporing. Og i forbindelse med videobånd er sporingen, altså trackingen, altafgørende for billedkvaliteten. Derfor bør du, hver gang du skal afspille et bånd i videomaskinen, kontrollere, at tracking-knappen er rigtigt indstillet. Find tracking-knappen på din maskine. Og drej den helt til venstre. Drej den herefter langsomt mod højre, til dette testbillede står klart. Det skal lige nævnes, at tracking-indstillingen ikke påvirker det, du indspiller på din videomaskine. Tracking har altså kun effekt på afspilning af bånd. Nu bør dit tv-billede være det bedst mulige, så jeg vil ønske dig god fornøjelse med det efterfølgende program. Velkommen til Videoklubben, som jeg håber, du vil få stor fornøjelse af. Inden vi går i gang med underholdningen, er der lige nogle praktiske ting om klubben, som jeg godt vil fortælle lidt om. Hver måned der sender vi kataloger og orientering om næste måneds film. Og samtidig får du din personlige servicekupon. Du har altid mindst 2 uger til at beslutte dig for, om du ønsker månedens film. Hvis ikke du vil have den, ja, så sætter du bare et kryds her i Nej Tak-rubrikken på din servicekupon og sender den til os inden den dato, der står angivet på servicekuponen. Indsender du derimod din afbestilling for sent, får du alligevel din månedens film, for det er ikke muligt for os at finde din pakke frem. Månedens film sendes altid med et SIO-kort, og du har 10 dage til at betale i. Alle andre leveringer, det vil sige sammen med eller i stedet for månedens film, sendes per efterkrav og skal betales ved modtagelsen. Hvis du da ikke vælger at forudbetale og derved spare i porto. Ja, det var en stor mundfuld, men jeg håber, du har hængt på, for nu synes jeg, vi skal gå i gang med underholdningen. Rigtig god fornøjelse.